Bliver det til noget? Ja, hallo. Der kom en dværg på bord. Kom så. Stum. Se, hvordan maden tynger dig her, Bukke. Der skal jo være nogen, der kan trappe på broen. Og lille fjer som dig skulle have luft til kampen. Kom nu, Bruse! Kan du ikke holde til det? Ja, så bliver vi forpustet! Du går baglæns herpå! Hvad er det, skal du have din mand til at hjælpe dig? Hey! Få dig tøj på, mand! Jeg skal få kampe, Bukke! Jeg kan ikke klare sig selv! Der må jeg hjælp! Har jeg mine mænd med også? Kom! Er du færdig? Ulrik! Herover! Er der noget, fru Bukke? Du har fået flere små dværge! Små korte mænd! I grimt udstyr! Grimme skjolde! Grimme farver! Den kan vi gå efter, når vi spider dem! Det var ikke så farligt ud! Det var lige for at klare jer selv! 3 mod 1! Få ham så ud! Bedre end dine! Det må vi at se! Kom så, folkens! Hav! Nej! Nej! Nej!
en tynd øl med. Du kan først bare, kan du. Kom der øl. Kom så, mander. Vi starter med at æde hans far. Det var alt, hvad vi havde for nu for middelaldergruppen Skam og Saks. Tak fordi I kiggede. Okay. Hvis I vil hen og prøve at gøre udstyret med de unge mennesker, så går vi ned i lejren nu. Vi kommer til.